Vi har nu tændt TC GPS'en, og det her det er velkomstskærmen, kan man sige, hvor man kan vælge de forskellige ikoner. Vi kunne prøve at gå ind i korttjenesten, hvor man så trykker på map, så viser den også, hvor vi er henne, og hvor hurtigt vi kører. Vi kan zoome ud og ind. Vi kan også bevæge kortet rundt, hvis der er steder, vi gerne vil placere den hen. Og heroppe, hvis man trykker på den der igen, så ryger man tilbage, hvor vi er. Her på siden er der en lille knap til at gå tilbage, så man kan også gå ind i for eksempel cykelcomputerdelen, hvor man kan se forskellige informationer, som man også kan lave om på. Hvis man gerne vil et eller andet sted hen, så kan man sige, man kan søge efter enten en adresse, ligesom man gør i en bil til en GPS, eller hvis man har brug for nærmeste cykelhandler for eksempel, så kan man søge efter nærmeste bike shop. Det er så dem, der er i nærheden her. Hvis vi nu tager en af dem, vi skal have fikset et eller andet. Se, det er den nærmeste 6,65 km. Så trykker vi på Go. Og så fortæller den os sådan set bare, hvad vej vi skal. Den starter med at sige, at vi skal vende om. Men den kommer nok på bedre tanker. Så er vi ligesom i gang. Yes, det var en kort lille gennemgang af, hvordan man kan arbejde med den. Bagefter kan man gå ind og kigge, hvordan ens rute har set ud med højdemeter og alt sådan noget.